Fascia. Goddag, far! Goddag. Du skal lige vide, der er lige 53 af mine nærmeste venner, der ser med. Der er lige 53 af mine nærmeste venner, der ser med. Nå, jamen, ja, der er lige noget, Ja. Lige fjernsyn her. Ja. Nå, ej, nå. En hårdtørre. En hårdtørre, ja. Nå. Ja, sådan en pssst, ja. Nå, det er her, fordi der er ingen, der gider at se på, der er nogen, der er det stiv nu? Chaufføren, der kører lige nu, er ikke så glad for webcams. Derfor er det de pointerer med noget brug. Må man godt sende links, der ikke er songquest? Ja, hvis man har tilladelse til. Ikke sådan, jeg skal holde for 12 her, vel? Ej, nej. Oh, en færge, gutter! Jeg kommer først. Det gør så ikke. 9%. Så fint. Håber, det er jo 200 kroner værd, sikkert, Arne. Så. Seabrox! Penge lige ud af vinduet. Ha, ha, ha. Wow, Seabrox. Jeg sætter i hvert fald pris på dem. Jeg står nedenunder og fucking griber dem i hvert fald. Hallo, tusind tak for det. Hallo, jeg ved godt, jeg er en 32-årig mand, der sidder i en BH, men vil ikke godt hjælpe mig, så give noget hjerte og noget hype til Seabrox, som der fucking vælger at subscribe for 8 måneder i træk. 50. For satan. Og sig Arne, tak for de 200 kroner. Molle har allerede taget forskud på alt om den alder, hvor pensionister finder en eller anden random 17-årig og fortæller dem alt. Wow. Hold, Siguana. Du, sæt med. Hej, jeg hedder Siguana. Jeg hader verden. Uha. Det er Siguana, mine damer og herrer. Der er sporarbejde mellem Frederikshavn og Nyborg. Vi forventer, at der er en forsinkelse på omkring 12 timer. Ding dong. Altså, jeg har ikke noget imod at have tilskuer på. Det ved jeg, altså når det er, som man streamer og laver YouTube og sådan noget. Men at I alle tre står heroppe og ser på, at jeg laver noget. Hvad fanden? Hvad fanden? Det er så hyggeligt. Og I står alle sammen og kigger lige den vej. Sæt med. Ja, vi skal forbi en lille og købe en hårdtøj. Det skal vi lige lave klip på. Hey, jeg kan mærke, det er helt koldt med alle de fucking, med alle de der djævler, der kommer nu. Kan du ikke mærke det, skat? Der kommer onde ånder. Uha. Velkommen til ASMR. Ja, det kan vi godt. Hej, noget med bær skum. Ej. Du har aldrig set. Hun tog min kult, okay? Hey, jeg har ikke sådan rigtig havde et verden endnu. Kig på mig! Siguana, det er din skyld! Du hader verden! Du hader mig! Jeg går nu. Oh. Jeg kan ikke finde ud af at køre med sådan sin truck, raketbil eller farmervogn. Ej, zombie! For helvede! Altså, har du stået i lære hos Siguana, eller hvad sker der? Hej, jeg hedder Jon Tål Zombie. Jeg hader verden. Sådan, hvor blev den af? Nå, der. Den ramte mig i hovedet, åbenbart. Sådan der. Ja. Så for satan. Fortnite. Yes. Skibi dubi dit dig. Ja, yes. Siguana, tak for loot. Og skibi dubi fi dig til dig. Os. Hype. Mmm.
Mm.